Ja, og ja, jeg vil så lige vise jer, hvordan man installerer og kommer ind på Clan AM's server med Mumble. Det første I gør, det er at gå herop, skrive Google. Så skulle engang gå ind på Google. Og så efter det, så søger I efter Mumble. Simpelthen. Og går ind på Mumble, det første. mumblesourceforge.net. Så efter hvilket styresystem I har, de fleste I kører Windows. Hvis I kører Windows, så trykker I bare der på 1.2.2 stable version. Den klikker vi på. Og så skulle den gerne poppe op med en download. Hvis den ikke gør det, så trykker vi på direct link. Og så kommer den i hvert fald op. Eller mirror. Så kan I trykke åben. Eller kør, eller hvad det nu er. Det går an på hvilken browser I har. Jeg har Chrome, så jeg kan lige gemme den hernede. Så gemmer jeg den. Så henter den de 12,2 megabyte, som det fylder. Så klikker I på den. Exe-filen. Eller åbner exe-filen. Det går an på, om den åbner af sig selv. Det går an på hvilken browser I har, ja. Og så kør. Og så jeg accepterer. Og I skal kun bruge de her to her. Faktisk så er det nok med den øverste, tror jeg. Men bare flueben begge to. Og så næste. Så vælger I, hvor I vil have den placeret henne. Det er, hvis I ikke har noget bestemt for det, så er bare lad den stå, som den står. Og så skal den bare stå Mumble derop. Installere. Så begynder den at installere. Ja, så venter vi lige til den er færdig. Det kan godt tage lige et minut eller sådan noget. Eller måske mere. Nej, det er fordi jeg kører. Det er fordi jeg filmer samtidig. Derfor tager det lidt tid. Men det tager cirka et halvt minut cirka. Og jeg kan selv vælge, om vi vil have genvej på skrivebordet. Men det vil jeg så ikke. Så jeg starter bare Mumble. Så afslutter jeg. Så på Mumble. Går lige hen og henter. Der canceler jeg lige. Sådan der. Så er Mumble popper op. Det ser gerne sådan her ud. Det kan godt være, at der kommer sådan lydindstillinger op. Det kører jeg bare igennem. Det er sådan en guide, der er her. En lydguide. Den kører jeg bare igennem. Og læser, hvad der står. Og gør sådan, til den kører godt. Går jeg op i server. Opret forbindelse. Tilføj ny. Servernavn. Der skriver I AM server. IP-adressen. Den finder I inde på vores hjemmeside. amserver.clanteam.com. Og så står den lige hernede. Her i site stats, som I kan se. Der står server IP. Og lige ind i Mumble igen. Så kopierer vi IP'en der. Over i Mumble. Vi fjerner det mellemrum der. Og så tager jeg også lige portnummer 60226. Og så brugernavn, der skriver jeg det brugernavn I har i klanen. Altså mit brugernavn er MR, så det skriver jeg. Og så OK. Der kom der lige en ekstra server. Den fjerner jeg lige. Ja, det er fordi jeg havde en i forvejen. Jeg ved sgu ikke engang, hvad med sletteren. Og sådan der, ja. Så trykker I på den der. Den skulle gerne lægge nogle favoritter. Tryk på den. Op forbindelse. Og så prøver den op og forbindelse til serveren. Og så kommer man ind i serveren. Man starter ind i root for det meste. Og så er der nogle channels her, som I kan vælge imellem. Og ja, så kan I trykke flueben ind og ud og sådan noget, for at se om de er derinde. Og sådan noget. Hvis i starten så er den sat til sådan til, at den bare snakker hele tiden. Hvis I vil have sådan til, at I skal trykke på den knap for at snakke, så går jeg op i konfigurer, indstillinger. Så der vil overføre lyd af overførsel. Tryk for snak. Går ind i genveje. Tilføje. Tryk for snak. Genveje. Så trykker I min, der sætter på V. Apply og OK. Så skal I trykke den tast ned for at den virker. Og det er sådan lidt hvordan man installerer Mumble og bruger det.